Hej, jeg skal snakke om differentialligninger. Og differentialligninger, det er ligninger, hvor y-mærke, altså en afledt funktion, og en almindelig funktion y indgår. Jeg vil demonstrere differentialligninger ved den her opgave, og formålet er ligesom at bestemme forskriften for y. Og y skal være en funktion, som kan løse. Det skal være en løsning til den her differentialligning, som altså er, at y-mærke er lig 0,000369 gange y gange parentes 15,5 minus y. Og udover at vi kender differentialligningen, så kender vi altså også denne her oplysning, som betyder, at ved x lig 400, så er y lig 13,1. Det skal vi bruge senere. Okay, ved hjælp af dsolve på CAS-værktøj, så kan vi bestemme en model, altså et udtryk, for samtlige løsninger til y-mærke, det man også kalder samtlige løsninger til den her differentialligning, det man også kalder den fuldstændige løsning. Og det ses altså således. Altså vi har indtastet dsolve, og så hele differentialligningen, x, y. Og så får vi det her udtryk, som altså betegner den fuldstændige løsning. Og det vi så nu her søger, det er den løsning, som netop opfylder, at ved x lig 400, så er y lig 13,1. Det betyder, at der er en bestemt konstant, som sørger for, at det der også er sandt, samtidig med, at y selvfølgelig er en løsning på differentialligningen. Det betyder, at vi nu gerne vil finde den konstant, som sørger for, at det her bliver sandt. Og det gør vi ved at sætte x lig 400. Vi tager det x-værdien ud fra her. Og så sætter vi samtidig y lig 13,1, og det gør vi altså i det her udtryk. Så det vil sige, at 13,1 kommer ind på y's plads, og så indtaster vi udtrykket, og så sætter vi 400 ind på x plads. Det kommer til at se sådan her ud, og så solver vi det her udtryk med hensyn til c. Og vi får så en c-værdi til 0,116463. Og lige netop ved den her c, så gælder det altså, at det her udtryk er sandt, og at funktionen er en løsning til den her differentialligning. Så vi kan nu sammensætte den færdige forskrift for y, og den bliver så det her, at y er lig 15,5 gange 1,00574 i x'ene, over 1,00574 i x'ene plus 15,5 gange 0,116463. Og således fandt vi altså en løsning til differentialligningen, som samtidig gjorde, at ved en x-værdi på 400, så er y-værdien 13,1. Jeg vil nu demonstrere, hvordan man gør prøve i forbindelse med differentialligninger. Nogle gange så kan man nemlig støde på, at man får opgivet en differentialligning. Det kunne fx være den her, som er at y-mærke er lig y plus x minus 1 over x. Og samtidig får man så af den her forskrift for y opgivet, at y er lig x gange ln af x minus x plus 1. Og så bliver man spurgt, er det rigtigt, at y er en mulig løsning til den her differentialligning? Det vil vi så undersøge, og det gør man ved først at differentiere y ved hjælp af produktreglen. Så vi vil altså gerne differentiere det her udtryk. Da man kan se her i starten, så er det faktisk det samme som to funktioner, der bliver ganget med hinanden. Og det betyder altså netop, at vi skal bruge den her produktregel. Og en måde man gør det på, det er, at man først isolerer den ene funktion, man først differentierer den ene funktion. Her er det x, og x differentieret giver 1, og det skal så ganges med den anden funktion. Og herefter så skal man lægge den første funktion til, og den skal så ganges med den anden differentierede funktion. Så vi differentierer ln af x, og det giver 1 over x. Så således fik vi brugt produktreglen. Så mangler vi det sidste stykke her, der også skal differentieres. Og når man differentierer x, så giver det 1, og her er det altså minus
x, så derfor må det blive minus 1. Og til sidst så er det den her konstant, som er 1, men vi ved, at når konstanter bliver differentieret, så svarer det til 0. Det vil sige, at der skal ikke sættes noget ind i vores udtryk. Det her udtryk, som vi fandt, kan yderligere reduceres. Altså vi har for eksempel 1 gange ln af x, det er det samme som ln af x, og vi har, at x gange 1 over x, det må være det samme som x over x, altså det samme som 1. Så vi kan skrive det således, at det hele er lig ln af x plus 1 minus 1, og det kan vi så lade gå ud med hinanden, de her størrelser, så vi til sidst får, at y-mærke er lig ln af x. Så har vi altså både det her udtryk for y-mærke, og vi har samtidig det her udtryk for y-mærke. Det er jo meget interessant. Så det vi så gør, er, at vi indsætter det fundne udtryk for y-mærke, altså ln af x, og vi indsætter den forskrift, vi bliver bedt om at undersøge, den indsætter vi på y's plads i differentialligningen. Så vi får det her udtryk. Altså, y-mærket er lig hele vores funktionudtryk, som er det her x gange ln x minus x plus 1, det her udtryk. Og så til sidst så skal vi lige have det der plus x minus 1 over x med. Nu er det jo så, at man kan se, at i nævneren, i tælleren, det er den, der står øverst. I tælleren så er der en del størrelser, der kan gå ud med hinanden. Vi har for eksempel plus 1 og minus 1, det kan gå ud med hinanden. Og vi har minus x og plus x, der også kan gå ud med hinanden. Til sidst får vi altså det her udtryk, og det kan ligeledes reduceres, for vi har ln af x, som både bliver ganget med x og divideret med x, og det er altså det samme som bare ln af x. X'erne er gået med hinanden. Til sidst så får vi altså, at ln af x er lig ln af x. Og det ved vi er sandt. Det kan vi meget tydeligt se. Så det betyder, at vi nu har bevist, at den opgivende forskrift for y, altså netop den her forskrift, opfylder differentialligningen. Og det gjorde den, fordi det ligesom gik op her til sidst. Og dermed kan det betragtes som en løsning til differentialligningen. Og således er vi færdige med det. Og det var det eneste, jeg havde forberedt.